Hej, jeg hedder Frederik. Jeg hedder Janika. Jeg er 15 år gammel. Jeg er 14 år gammel. Vi kommer begge to fra Helsingør, Sjælland. Danmark. Ikke København. Nej, vi er ikke københavnere. Nej, Helsingøraner. Slagelsiener. Hallo, like a pro, ikke? Du ved, sådan strikker. Vi kan lige så godt bare lave video. Hvorfor? Nej. Vi laver den her kanal sådan for spil. Computerspil, Playstation-spil, Xbox-spil. Fordi vi er de drengede tøser. Vi spiller computerspil, og det er vi stolte af at sige, at vi gør. Vi er bare ikke særlig gode til det. Nej, vi er nye til nogle af tingene. Ja. Og når hun mener vi, så mener vi... Høj, jeg styrer, du skal ikke selv for god til nogle af tingene. Lol. Stadigvæk ny. Nej. Nej. Du er ny for os i de andre. Jeg gider ikke diskutere. Ja! Og så har jeg også lavet en blog på Facebook, som hedder Min Verden, hvor jeg sidder og skriver mit liv, hvad jeg har været igennem, følelser, aggressioner. Og så er hun selvfølgelig også med i nogle af opslagene og videoerne, som jeg lægger. Og så kan I selv bestemme, om I vil like den eller et eller andet. Behøves ikke. Jeg er ikke sådan en like. Men I kan i hvert fald gå ind og tjekke, hvis der er. Den Ja. er der. Et eller andet sted. Så man kan finde den. Men hvis vores YouTube-kanal kommer til at gå, så kommer der også en Facebook-side. Fred og Nika, eller Et eller andet. Ikke Nika, når det er stil. Men vi ser i hvert fald en video, hvis den kommer ud. Det regner i hvert fald med, det kan gøre. Jeg håber, det kommer til at gå godt. Ja. Ja. Så det var vel det, var det, ikke? Jo. Hej hej! Hej hej.